der er vi inde på i hovedentræen. God bøn trappe op til første sal. Og et badeværelse. Nu går vi ind nu. Der er godt med, der er vi ny på gulvet. Bruseniche, og så er lidt synlige malede planker på væggen. Så går vi videre ind i spisestuen. Samme slibet og lakeret trægulv, som der er i hele huset. Nu er vi inde i spisekøkkenet. Der er et nyt IKEA-køkken. Jeg synes, det passer pænt i stilen. Der er vask- og opvaskemaskine. Og keramisk elkomfur. Og et helt nyt køl-fryseskab. Og god plads til opbevaring. Jeg kan også stå og kigge op på længheden. Så går vi ind i stuen. Der har været to værelser oprindeligt. Nu er det blevet til en stor. En god konture. Brændovn. Så vi er hele vejen rundt og tilbage til entréen. Så tager vi først selv.